Hvad så, alle sammen? Velkommen til den her video. I dag der vil jeg bare lige snakke om, hvorfor at min kanal har stået stille. Og ja. Yeah. Så det der egentlig har været sket, det er jo at jeg har haft min computer til reparation i 3 måneder eller sådan noget. Og der gik der bare simpelthen så lang tid, at vi ringede til dem, der skulle reparere den. Så sagde vi, om den kom. Så sagde de bare, at de ikke kunne reparere den, og at jeg muligvis ville få en ny computer. Så det har jeg fået nu. Og jeg har fået Fraps på, og Minecraft og alle de der spil, jeg gerne vil spille. Så nu vil jeg håbe på, at fordi jeg kan mærke sådan lidt, at jeg har fået lysten igen til at optage. Så lad os håbe på, at det bliver ved. Så men det bliver nok sådan, det bliver ikke sådan let's plays, tror jeg. Jeg tror det bliver sådan noget med, at jeg bare optager med, hvis jeg sidder og spiller og sådan highlights. Det tror jeg kommer til at lave. Og klipper i det og alt sådan noget. Og så mangler jeg lige en ekstra ting, for at jeg gerne vil starte min kanal helt fuldstændig. Og det er bare, at I fortæller mig, hvordan at jeg sætter webcam på mine videoer. Fordi det er virkelig bare noget, jeg ikke aner, hvordan man gør. Og det vil jeg bare gerne have hjælp til, fordi det synes jeg, det kunne gøre mine videoer meget bedre at se på, synes jeg. Så det vil være rigtig fedt, hvis I kunne hjælpe mig med det. Men highlights, og jeg har ikke optaget, fordi at jeg mistede også lysten med det samme næsten. Så, men jeg håber lysten den er kommet tilbage. Det synes jeg kan mærke lidt, at jeg får lyst til at optage igen. Og yeah. Så tror bare at jeg håber på, at jeg får svar nede i kommentaren af jer derude med hvordan jeg får webcam på. Så jeg tror egentlig bare det var det. Så jeg vil egentlig bare sige tak fordi du så med. Håber du vil subscribe for at få mig hjælpet den tak opad, så jeg kan komme fremad på YouTube. Og så skriv eventuelt, hvis du ved noget om det der webcam på videoer. Og jeg har kun en Movie Maker, Windows Live Movie Maker til at optage med. Og hvis jeg ikke kan bruge det, så skal det være noget gratis jeg kan bruge. Så ja, det var det. Like, subscribe, og så håber jeg at vi ses for fremtiden. Hej hej.